Thomas? Ja? Prøv lige at høre her. Du er nødt til at tage den der tråd. Nå, ja, du ligner en tosse. Det er fordi, der er nogen, der har bundet. Mm. Yes. Så du skal hente dem nu. Mm-hmm. Og så skal du køre dem hertil. Aha. Ja, og du ser godt ud. Må lige se. Du er ved den der. Ind med dig. Vi ses senere.